Mit navn er Christian Benson. Til hverdag beskæftiger jeg mig med content creation og noget customer success. For jeg vil sige helt klart, så er min familie min første prioritet, og det er mit happy place. Men jeg oplever det også på basketballbanen. Det er som om, når jeg ligesom kommer inden for de 4 rammer der af banen, at jeg lægger alle mine tanker og fordyber mig i noget og fokuserer. Og det er nærmest ligesom meditation, kan man sige på en eller anden måde. Ja, den vigtigste beslutning, jeg nogensinde har taget, det var nok, da jeg valgte at vinke farvel til min basketballkarriere og hvad jeg havde kørende for mig selv, for ligesom at give plads til at være til stede i min datters liv. Jeg fik mere glæde af at opleve tingene sammen med hende, frem for at det kun skulle handle om mig. Jeg drømmer om at være selvstændig i content creation. Ja, jeg vil sige, det content, som jeg går allermest op i og synes er det fedeste, det er det her virkelighedsbillede. Jeg føler ikke, at man skal udstille alle ting, men jeg føler, at vi skal være bedre til at vise virkeligheden, hverdagen. En anden drøm, jeg har, det er ligesom at få mine døtre til at spille basketball, men den tager vi lidt hen ad vejen. De er lidt mere fokuseret på dans på nuværende tidspunkt, men forhåbentlig, at de også bliver bidt af bolden på et tidspunkt.